Hvad siger du så om sådan en gang cykelløb? Jamen det var rigtig spændende. Kanon, svær rute, synes jeg. Svær at køre stærkt på, fordi der er dårlig oversigt, og man skal have 10 mand med rundt, ikke? Ja. Men det var smukt og lækkert og anderledes. Nej. Vi havde papir, vi skulle passe på undervejs, så vi slog ringe om dem, og så kørte vi rundt om den. Ja. Hvad mener du om golfbakken? Derude, hvor den stejle der er derude. Ja, ikke godt. Men det her, det er da ikke noget, du plejer at gøre? At køre løb på den måde? Nej, det er ikke det. Første gang, jeg har prøvet at køre løb på den måde her, ikke? Ja. Og det er meget sjovt. Det er meget sjovt, det er noget helt andet at køre cykelløb, sådan en rigtig cykelløb, ikke? Ja. Det bliver sådan en... Man bliver mere træt på den langsomme måde. Det er jo, man kører ikke i rødt, men i blot lang tid, ikke? Ja. Godt nok. Fint. Synes I om at køre sådan 90 km holdkørsel? Jamen, det har været en hård dag på kontoret. Ja, det må man da sige, ikke? Jo. Og I var 2 bliver blandt hvor mange mænd? Vi var 9 i alt, altså det var 7 mænd. Men så blev der hægtet en mand af, han punkterede. Og jeg stod af efter 41. Og så har jeg kørt med 6 mænd de sidste 50 km. Ja. Hvilken klubber kommer I fra? Ninjas.dk. Hvad for noget? Ninjas.dk. Ninjas.dk? Nå, okay. De skulle være grønne. Ja. Men I er tilfredse med det, I har gjort herude, ikke? Det er jo sgu da, der er mange bakker. Ja, den er teknisk også med sving og det ene og det andet og bakker og vind. Særlig vind i dag, ikke? Jo, det er ikke nok, men der er rigtig mange på det. Ja, men I har kørt i en rimelig god tid, ikke? Jo, 2:46. Ja, det er flot. Det er meget flot sådan et vejr som i dag. Godt nok. Tak skal I have.